nu lave beviset for sætningen for kapitalværdien. Og til at starte med, så er det den sætning her, vi vil bevise. Det er sætningen for kapitalværdien. Kn, det er kapitalværdien eller slutværdien. K0, det er startværdien. Og R, det er renten. Og N, det er antal terminer. Det vi vil gøre, det er at starte med at tegne en tidslinje med et antal terminer på. Derefter bestemmer vi renten til at være 10%. Altså antage, at K0 det er 100, og vi indsætter 100 kroner på kontoen på dag 1. 100 kroner. Derefter så, når der er gået en termin, så har der været 10% i rente. Det vil sige, at du har nu K0. Du har så 100 plus 10, fordi 10 det er 10% af 100, er lige med 110. Der har vi 110 kroner på kontoen. På næste termin, der har vi så 10% af 110, altså 11, plus de 110, som så er 121. Og i næste termin, der har vi så 10% af 121, altså 12,1 plus de 121, altså 133,1. Det kan også skrives om til, at vi her har K0. Herhenne, der har vi K0 plus renter, 1 plus R. Herhenne, der har vi så K0 plus renter, 1 plus R, plus renter, 1 plus R. Eller K0 plus renter i anden. Og sådan kan man fortsætte i lang tid. Så det vil faktisk sige, at Kn er lige med K0 plus renter. Derude plus renter. Og det kan så skrives om til, at Kn kan være lige med K0 renter i ente, da x n plus x m giver x n plus m. Altså man tager bare og lægger de her sammen, det opløfter terminer sammen, og det giver så n, og det giver så sætningen for kapitalværdien. Okay, jeg skal lave beviser for, hvordan man udleder startværdien. Vi har den normale sætning K lige med K0, parentes 1 plus R, opløftet i ente, som vi udledt herover. Og vi skal så udlede det her K0. Det første man gør, det er, at man dividerer det her over på den anden side. Og det bliver så lige med vores det her. Startværdien. Så er der en regneregel, som siger, at 1 divideret med x i ente er det samme som x i minus ente. Hvis man overfører det på vores, hvad kan man sige, vores spise her, så kommer det til at stå sådan her. Er lige med vores startværdien. Og det er simpelthen beviset. Fordi hvis du dividerer det derovre, så får du startværdien og ikke slutværdien. Jeg skal udlede renten på sætningen Kn lige med K0, parentes 1 plus R opløftet i ente. Og til at starte med, så skal det der K0 herover. For derefter at tage entermål begge sider. Og for at fjerne det herovre, så jeg to ender med hinanden, så jeg går ud i det.
Og til slut så flytter jeg et-tallet over ved siden af KN divideret med KN. Så bliver der om til minus. Jeg fucking skriver bare sådan der noget af. QCD. Så skal vi udlede n, som er antal terminer. Så fordi vi gerne vil udlede n, og den er trap, så starter vi med at flytte det, vi kan over på den anden side, så vi dividerer eller secretly står gange her. Nu er det med at se således. Så har vi et værktøj, der hedder logaritme, hvor vi kan udlede det, der er så opløftet. Så på den måde så tager vi logaritmen på begge sider. Så fordi man tager logaritmen, så udleder man den fra det. Når vi nu har fået endet herfra, så kan vi gange det her, eller dividere det her ned over på den anden side, fordi det er gange. Og så har vi udledt den antal terminer.